Yes. Jeg tror, at, at de har tænkt, da de skulle arrangere den her aften, at vi har også brug for en af de der kedelige fra kommunen. Og ham fra kulturforvaltningen er velkommen, så de sendte mig. Men du må gerne gå i gang. Jeg kommer fra erhvervsafdelingen, så måske skulle jeg slet ikke være, men alligevel. Det vi egentlig laver i erhvervsafdelingen, det er, at vi hjælper virksomheder på vej. Vi hjælper iværksættere på vej. Vi skulle gerne være dem, som har lavet strategier for, hvad er det egentlig, den her by, den skal leve af i fremtiden. Det vi hjælper med, det er jo ret så mange af dem, der sådan har det, man vil kalde kommercielle drømme. Der prøver vi at hjælpe dem på vej, så måske er det alligevel en god idé her. Fordi det kunne være, at vi kunne tale lidt om det. Bare lige sådan for at sige lidt om, hvad jeg ellers har lavet, så har jeg været med til at starte platform 4, hvis nogen af jer kender det. Har fået ideen til at lave sådan en oplevelseszone nede på den nye havnefront, som vi har fået, fordi nu har vi fået en masse granit, som der er nogle kinesiske børn, som har hugget ud. Så kunne det jo være rart nok, at der faktisk også skete noget. Så det er jo en af de ting, jeg har arbejdet med. Og ellers er jeg egentlig for at udrede den her form. Og det er sådan hjerte plus D plus C over dollars, det giver triple A. Og det er sådan set derfor, jeg er. Og det er meget simpelt. Hjertet, det er sådan set for at sige, at, og det synes jeg egentlig er meget synligt i aften, der er sådan set meget hjerte. Og meget hjerteblod, og det skal også være råd til dem, som gerne vil lave noget sammen med mig. At hvis ikke de har det, så bedes de venligt holde sig frem i kontor, for så gider jeg nemlig ikke rigtig have besøg af. Så hvis I ikke har hjerte med det, I gør, så bliv venligst væk. Hjerte gør det ikke alene, man skal selvfølgelig også have en drøm. Man skal have en drøm om et eller andet. Det kan være Deep Space Nine eller et eller andet andet. Men der skal jo være et eller andet, og til det vil jeg gerne sige, at jeg oplever også, at den her by drømmer. Jeg oplever også, at politikerne drømmer. Og jeg oplever faktisk også, at embedsmænd kan drømme, selvom I måske ikke tror på det. Embedsmænd kan også være kreative, ligesom I måske synes, I kan være kreative. Om sammen kan vi måske skabe et eller andet, fordi det her med at være kreativ i sin egen lille sø, det er ikke altid så sjovt, hvis ikke man har nogen at gøre det med. Så kommer vi til det med pengene. Jeg bemærkede hernede, at der var en del, der sagde, at vi skal have flere penge. Og det må vi jo så se til, når vi kommer lidt længere hen. Men det kan jo være en nødvendighed for at realisere nogle af de her ting. Hvad er det så, det her det giver, hvis vi lægger hjertet, kreativiteten og drømmen sammen? Det er forhåbentlig mere attraktivt. Et mere attraktivt sted at være. Det er det jo egentlig både for jer, som er udøvende, men det er det jo også for dem, som, hvad skal man sige, konsumerer, dem der oplever nogle af de ting, som I laver. Så derfor så er, hvad skal man sige, byens udgangspunkt jo, at det gerne skulle blive et federe sted at være. Det synes jeg faktisk, vi er rigtig godt på vej til. Jeg synes faktisk, vi er ved at lave den her by godt og grundigt om, til noget andet end den var engang. Og derfor så tror jeg rigtig meget på, at vi faktisk kan få den her formel til at gå op, hvis vi hjælper hinanden. Og for mig at se, så handler det rigtig meget om, at vi kryber sammen i bussen. Der er rigtig mange kreative kræfter som rundt om i byen, i garager og nedlagte ejendomme. Jeg tror, det handler rigtig meget om, at vi prøver at finde os sammen i nogle kreative miljøer, der kan befrugte hinanden og hjælpe hinanden på vej. Og skabe noget af den der synergi, som Lars indledningsvis var inde på, at man kan koble nogle ting sammen, så vi kan befrugte hinandens kompetencer lidt. Det synes jeg faktisk er en af de der kerneting, som vi er rigtig gode til heroppe, det er faktisk at få bundet tingene sammen på tværs. Det som jeg selvfølgelig i gang imellem nok vil udfordre nogle af jer på, det er, at det egentlig er jeres drøm at leve af jeres drøm. Altså, når vi nu har nogen hernede, der siger, at vi skal bare have nogle flere penge, så kunne jeg jo finde på at sige, jamen, kunne du måske blive bedre til at tjene nogle penge, så du faktisk kunne udøve det, du gerne vil. Det vil nok være min tilgang til det, fordi at, jeg synes også, at det her det handler lidt om, at man ikke bare får, men også man investerer rigtig meget selv, og jeg mener egentlig ikke bare pengene, jeg mener egentlig også sådan liv og levned.
Og det oplever også rigtig mange, der gør. Men jeg tror godt, at vi kan trække det lidt videre. Når det så er sagt, så vil jeg også sige, at jeg synes faktisk, der er nogle midler til at lave nogle af de her ting rundt omkring. Så jeg tror, det handler lidt om, at vi finder sammen. Vi finder hinanden, og det kan man sige, det gør vi jo også med sådan en aften som i aften. Hvor vi ligesom får muligheden for at se hinanden lidt i øjnene, og man får et par telefonnumre, som man kan bruge i morgen, hvis man synes, det var noget. Så jeg synes egentlig, der er nogle muligheder. Og nogle af de muligheder, der er i byen, det er for eksempel sådan noget, hvis man kobler sig op på platform 4-miljøet, så er vi faktisk i færd med at lave sådan nogle udviklingspuljer, der er sådan noget 5.000. Hvis du har 5.000, så får du 5.000. Og de 5.000 kan man egentlig godt lægge i form af timer eller materialer eller et eller andet, sådan at man kan sige, at hvis man giver lidt eller investerer lidt, så kan man også få lidt. Og man kan lave mange fede ting for 5 eller 10.000. Det er faktisk også lidt tilgangen i den her oplevelseszone, som er det her område mellem broerne, hvor man kan lave nogle ting. Så der er nogle midler derude, det handler bare om at komme sig lidt op på den. Og så det sidste, jeg gerne vil sige lidt om, det er sådan noget, hvordan laver man egentlig sin kunst eller sin drøm til business. Og for eksempel så sad Vibeke lidt tidligere, inden vi gik i gang, og sagde, jamen, jeg kunne godt tænke mig at leve af det, jeg gør. Og det vi vil gøre til næste år, det er at prøve at lave nogle forløb, hvor I som kunstnere og kreative bliver inviteret ind på nogle forløb, hvor I egentlig kan strategiudvikle, I kan forretningsudvikle, sådan I forhåbentlig kan skabe en business ud af det, I laver, uanset om I laver events, keramik eller computerspil. Det var sådan set det.